velkommen til How To på Joyful Joyful. Joyful Joyful, eller glædesfuld, eller fuld af glæde, er en dans, vi har gang i Kernekids, som hvor vi har lavet en meget nem koreografi, og så har vi en lidt sværere øvet koreografi. Det her, det er How To på den nemme koreografi, på lille koreografien, eller hvad vi skal kalde den. Og dansen kan læres kun den nemme, eller kun den øvede, og den kan danses, vi gør, hvor begge to bliver, når vi er ude og optræde på en gang. Eller du kan optræde den kun som øvede, eller kun som lille, mini, et, nem, hvad vi skal kalde den. Yes, men det her er det på nem, og jeg danser den igennem, så gennemgår jeg den, og så tager vi den igennem uden musik, og så tager vi igennem med musik. Alright? Yes. Så musikken, det hele starter, lige til først forklare, vi startede lidt over et minut inden, fordi aller først, der kom vi til at lave tegnsprog, internationalt amerikansk tegnsprog, på det første stykke, som blev sunget meget flot, meget langsprog. Så vi går først på med det her dans, reelle dans, lidt over et minut ind i sangen. Okay, den starter så med, at musikken bliver, kommer lidt op i tempo. Og så kommer der lidt ekstra på, og det er der, hvor vi så begynder med det her, hvor man siger til højre, venstre, højre, højre. Og så gør vi modsat, så man siger venstre, højre, venstre, venstre, og så til højre igen. Højre, venstre, højre, højre. Godt. Det tror jeg, du har, ja, så må du køre lidt frem og tilbage i videoen. Det næste, der sker, det er, at vi går frem på venstre og tager hænderne op til venstre, så den siger venstre, og så frem på højre, og så højre, venstre. Okay? Så, venstre, højre, højre, venstre. Og så siger til siden, og mens de synger joyful, og det er det, som egentlig er vores omkvæd. Og så går vi, tager fat op i luften, og smider ned til siden, hvor vi samler, og så går vi over til venstre, også både med hænderne og med benet, og ned til den siger, joyful, joyful Lord, we adore thee. Det gør vi fire gange. Så gør vi noget, der er tæt på. Og det gør vi også fire gange. Vi fortsætter med benene med at gå til siden. Her der kører vi lidt ned i kroppen, og så peger vi. Så siger vi, peger til højre, peger til venstre, peger til højre, peger... Nej, undskyld, vi peger ikke. Vi har knyttet næver, går til siden, sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Undskyld. Kan I se det? Så lukkede poler, skulle jeg til at sige, til højre, til venstre, til højre, til venstre. Okay? Godt. Godt så. Skal vi ikke prøve forfra? Jo, det synes jeg, vi gør. Stille og roligt. 3, 2, 1, nu. Vi går højre, venstre, to gange højre, op på venstre, højre. To gange venstre og højre, venstre, to gange højre. Vi går frem på venstre, frem på højre, tilbage på højre, tilbage på venstre. Op, ned, op, ned, op, ned, op, ned, til siden, til siden, til siden, til siden. Godt så.
Alright. Ja. Jeg tror, du er med. Ellers må du lige tage det en gang mere. Okay. Det næste, der kommer, det er noget, der hedder Hearts unfold like flowers before you. Og det betyder, at hjertet de åbner som blomster foran dig. Og det er Gud, vi synger til. Og det vi gør, det er, at vi serverer, og vi serverer den godt indenfra, og vi er med på musikken. Derfor jeg står sådan lidt og pumper mine ben, så Hearts unfold like flowers. Og så siger vi before, og det betyder foran dig. Before you. Okay? Så vi serverer, viser, at alt er åbnet for dig. Og det er foran dig, Gud. Sådan der. Godt så. Så kommer musikken sådan. Du, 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 du. Og der går vi så ned i knæ her, eller ned på albuerne. Og så det højre skulder i, så den siger. Here we Einar. Jeg skal være med på how to. Okay, så Einar vil gerne være med. Han vil gerne med til det. Så går vi ned på højre, venstre, højre, venstre. Så den siger. Here we as the. Og så samler vi. Så det er bare højre, venstre, højre, venstre. Jeg håber virkelig, at du kan følge og finde formodning til det med katten der. Så højre, venstre, højre, venstre. Og så krydser vi armene, mens vi går herover til venstre. Kryds, åben, op. Okay? Så vi har lige været hernede, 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 hernede. Så siger den kryds, åben, op. Og nu, efter det her, så skal vi ud med vores rollator, eller med toget, som det oprindeligt var lavet, men som lidt blev sådan en rollator. Men vi kører to gange til højre, to gange venstre. Og vi gør det ved at sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Godt se. Det kunne godt være lidt et fuldt tog, sådan, som hjulene de kører. Med de der pinde imellem, men det kunne også godt lidt være sådan en rollator om vi går på. Så hvordan du lige bedst husker det, det er lidt lige meget. Okay, så. Hvor kom vi til? Vi lader tog. Okay, så. Vi stod nede. Hail thee as the sun above. Og så kommer bam, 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 bam. Alright? Næsten klør stadig, den gør hele ind. Så, der. Så går man til højre og sætter højre arm i. Så går man til venstre og sætter venstre arm i. Højre arm. Højre arm i. Venstre arm. Venstre arm i. Okay? Alright. Jeg tror, det er lige til at finde ud af. Okay. Vi tager den, hvor vi går ned. Så tager vi den derfra. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. 4, kryds og stå. Ude i fuld toget, ude i fuld tog. Træd til højre, træd til venstre, træd til højre, træd til venstre. Okay, godt så. Er du med? Det tror jeg. Okay, det næste, der kommer til at ske, det er, hvor vi står her, så siger den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Så vi stod her, så træder vi lige ud på højre, svinger venstre. Svinger højre, svinger venstre og svinger hele vejen over og ned. Alright? Ja, godt. Du er med. Fantastisk. Okay, så bum, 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 bum. Hele vejen ned. Det næste, der sker, det er, at du har to muligheder. Og det er lidt lige meget, hvad for en du gør. Det der er, det er, at vi skal rundt. Rundt, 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 rundt. Okay? Så, efter at du har sagt 1, 2, 3, 4 og sving hele vejen over, så er det meningen, at du skal rundt, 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 rundt. Okay? Undskyld. Tag lige her med. Undskyld. Okay. Så, men hænderne kan du gøre to ting. Du kan pumpe. Det vil sige, at din venstre hånd, hver gang at din venstre fod rører jorden, så er din venstre hånd nede, og din højre hånd er op. En nys. Lige om lidt. Hæsh! Åh! Åh her. Okay, så den kan sige pump, pump, pump,
punkt, det vil sige på. Og man kan løbe med at køre herind, du gør rundt også. Eller du kan klappe dig selv på brystkassen og klappe dig selv på lår. Klap, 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 klap. Om du gør det ene eller det andet, eller du gerne vil kunne gøre begge dele, så synes jeg bare, du skal øve dig. Okay? Så, vi har lige svinget rundt, og så siger den bam, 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 bam. Og så tager man et skridt ud, hvor man ligesom hej, hej. Okay, så den skal gå til højre, så går den ud til venstre, så sætter vi venstre i, og så svinger vi op på højre. Og så er vi faktisk færdige. Så er vi færdige med første stykke, eller med omkvædet her. Og så er vi klar til hiphoppen, men den kommer først i havetime nummer 2. Så, ja. Og hvor skal vi lige tage den fra? Vi tager den fra futtoget af. Så vi står her. Vi tager den stille og roligt, så den siger futtog, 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 futtog. Jeg er blank. Nu kan jeg ikke huske, hvad der kommer. Jeg er fuldstændig blank. Okay. Vi tager den lige fra, hvor vi går ned i stedet for, så prøver jeg at se, om hukommelsen ikke kommer med igen. Du kan gerne til huske det derhjemme lige nu, men jeg er fuldstændig blank. Okay. Så den siger. Hail thee as the son of God. Så siger den. Og så går vi til siden igen. Dum, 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 dum. Da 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 da, så svinger du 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 du, og så klapper du pump, jeg pumper da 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 da, du sid du og skrid i og op, alright, okay, nu tager vi det hele, så tager vi stille og roligt, og spæt, så tager vi med musik, sådan der, okay, og husk, først kommer tegnsprog, det laver senere, så pumper musikken op, og så giver den lidt ekstra, og det er der, vi starter. Og det er først godt minut i en sang. Så, den siger 5, 6, 7, 8, 1, 2, do, bø, 1, 2, do, bø, 1, 2, dobbelt frem på venstre, højre, venstre, højre. Op, samle, op, samle, op, samle, op. Samme, vi går til side, samme, side, samme, side, samme, side, samme, svær, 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 pej, så, frem, af, 1, 2, 3, 4, kryds og stå, futtog, og futtog, futtog, går til siden, samme, til siden, samme, side, samme, til side, samme, sving, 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 hele vejen rundt, og klap, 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 så bliver igen, så bliver igen, sæt i og stå. Alright, godt. Vi prøver noget musik, og så kan du bare køre frem og tilbage i videoen, alt det du har lyst til, og så tror jeg helt klart, at du lærer det. Og til jer kernekidser, så ses vi næste gang til kernekids. Og til dig, der bare danser derhjemme, så håber jeg virkelig, du hygger dig med. Håber jeg, at du kan huske det meget bedre, når du spoler tilbage og tager det mange, mange gange igen.
Ellers så må du tage det helt tilbage fra starten af den her video, hvor jeg danser dig. Så husk du bedre på, end jeg gør, at når man har gjort det her, så kører man rundt. Alright? Godt. Håber du hygger dig med det, og held og lykke med at træne. Og til jer, vi ses i gang. Hej hej!